Jeg har altid været lidt af en lommeregnernørd, og da jeg ryddede op her i huset forleden dag, så kom jeg forbi denne her gamle, elgamle lommeregner, min gamle SR52 Texas Instruments lommeregner. Og jeg tænkte, det kunne egentlig være skæg at prøve, om jeg kunne få lidt liv i den. Og det fandt jeg hurtigt ud af, at det kunne blive lidt svært, fordi batteripakken, den var selvfølgelig død, og havde endda ligget noget syre ned. Man kan se lidt rester af syren nede på kontakten der. Men så tænkte jeg, pyt, jeg lader par ledninger på og bruger min nyerhvervede laboratoriestrømforsyning, som står herovre, til at give den noget strøm. Og det vil jeg så gøre med det samme. Jeg slår strømforsyningen på sådan et batteri, som det, der bliver brugt i sådan en lommeregner, giver 3,5 volt, 3,6 volt. Og jeg har sat strømbegrænseren til 1,4 ampere, så jeg ikke får brændt det hele af, hvis der går noget galt. Så er det sådan set bare at tænde for den her, det gør jeg så, og den er var faktisk allerede tændt. Jeg slår strømmen på her, sådan der, og der står et lille nul der, og viser, at lommeregneren er klar. Den kan faktisk regne. Jeg kan godt prøve, 355 divideret med 113. Sådan der, vi kan prøve at trække lige for skæg, trække pi fra. Sådan der, det virker fint. Og hvis man lagde mærke til strømforbruget før, så var det omkring 165 mA. Nu er strømforbruget altså 214 mA. Og prøv lige en gang at se noget sjovt her. Jeg kan jo lige vise displayet hernede. Nu faldt det tilbage til de der 150-51 mA. Nu taster jeg 8-taller ind. Og så kan man jo se, at strømforbruget det stiger og stiger. Og det er jo selvfølgelig fordi hver eneste siffer her, det er en lysdiode. Det er faktisk 7 lysdioder i hver streg. Vi har endda fået det lidt højere op ved at give en tocifret eksponent. Så her er vi altså oppe på en 0,25 ampere i strømforbrug på sådan en simpel lommeregner her. Med nutidens øjne, der er det selvfølgelig vildt voldsomt højt strømforbrug. Og det gjorde jo også, at sådan en lommeregner her, selvom den havde en pæn stor batteripakke, så kørte den altså ikke ret længe på en opladning, 3-4 timer, hvis man ikke brugte nogle af de avancerede funktioner i den. Det, der var lidt specielt ved denne her lommeregner, det var, at den kunne programmeres, og så kunne den gemme sine programmer på magnetstrimler. Og Texas en af de få virksomheder, der kunne. HP, Hewlett Packard, havde også lavet en lommeregner, eller faktisk en bordkalkulator, et par år før denne her. Denne her købte jeg i 1975, og jeg gav, hvad der svarer til, $400 for denne her. Det er 2.400 kroner med datidens valutakurs. Hvis man regner det om i nutidskroner, så er det altså 11.900 kroner. Så det var ikke en, man sådan bare får ud og købte. Der var flere års hårdt studenterjob, før man havde råd til at købe den. Og det havde jeg, og jeg sværgede til, at jeg ville bruge mine surt sammenskravede penge til at købe sådan en lommeregner. Hvad jeg så gjorde. Og den har så været i brug. Jeg har ikke brugt den i alle 42 år, men jeg har da i hvert fald brugt den i nogle år, indtil afløseren TI-59, som jeg også købte for mine surt sammenskravede studenterpenge, før jeg begyndte at bruge den. Men jeg vil lige vise, hvad det her med magnetstrimlerne gik ud på. Det gik simpelthen ud på, at man kunne gemme de programmer, man taster ind i lommeregneren. Jeg skal nok vende tilbage til, hvad det vil sige at programmere. Det kunne man simpelthen gemme på sådan et rigtigt magnetkort her, og rigtigt magnetkort betyder faktisk, at bagsiden her, det er fuldstændig den samme type overflade som den magnetstribe, der i dag sidder på vores kreditkort. Og på selve forsiden af kortet her, der er så printet, hvilket program der ligger, og meningen med det er, at man sætter lommeregneren i en læsetilstand, der er en read-funktion hernede i bunden. Nu står den og venter på at få kortet, så putter man kortet ind her. Ja, og der må jeg jo så indrømme, at der kunne man jo godt se, at det gik ikke så godt, fordi det skal køre fuldstændig jævnt igennem. Jeg kan godt prøve en gang til, men jeg har prøvet at rense den der magnetkortlæser inde i lommeregneren her. Den gør det ikke. Selve lommeregneren her kan indeholde 220 programmeringstrin. Et programmeringstrin svarer til én indtastning, altså et tastetryk. Og det var lige, hvad der kunne være på sådan et kort her. Der kunne være 110 programmeringstrin på den ene side. Det er det, man kan se her, side A, og så på, skulle man vende kortet om, køre det ind igen, og når man så havde kørt begge sider ind, og programmet lå der,
Så er der sådan en lille holder heroppe i toppen, hvor man så kan lægge kortet ind. Og så kan man så se, hvordan de her programmerbare taster korresponderer til funktioner inde i programmet. Grunden til, at man i det hele taget brugte det her magnetkort, var, at her var der altså ikke CMOS memory, som bevarede indholdet, når man slukkede. Det var alt for strømkrævende at lave det. Så når man slukkede lommeregneren, så forsvandt alt, hvad der var i, alt, hvad der var lagret, og alle programmer, væk var de. Og man havde en helt ny blank lommeregner næste gang, man tændte. Så det, man havde brug for, det var selvfølgelig at kunne gemme indhold, programmeringstrin på et magnetkort. Så vidt jeg husker, men nu kan jeg ikke huske manualen i detaljer, så vidt jeg husker, kunne man vælge, om man ville gemme de 20 memory-registre, der kunne gemme tal i lommeregneren, om man ville gemme dem på magnetkort, eller om man ville gemme de 220 programmeringstrin. Jeg mener, man kunne begge dele. Nå, hvad vil så sige at programmere? Ja, inden jeg kaster mig over det, skal jeg lige vise, hvad det egentlig var, man fik med, når man købte sådan en lommeregner her. Denne her, som jo i dag er jo en vild størrelse, var 300 gram med batteripakke. Og så var der sådan en taske til her, som man havde bæltestrop her, ikke? Så kunne man så gå med den, og det var jo absolut ikke noget, man kunne putte i hverken lomme eller noget andet. Den hang i livremmen. Med lommeregneren var der manualer naturligvis. Det her, det er Programmable Slide Rule Calculator SR52 Owner's Manual. SR, det var altså forkortelsen for slide ruler eller regnestok, og det var det, det begreb Texas Instruments brugte om de her avancerede scientific lommeregnere. Man droppede det senere og kaldte bare sine produkter for TI, kort for Texas Instruments. Men der fik man altså sådan en 200-siders tæt beskrevet sag her, hvor man så kunne lære at programmere. Kun på engelsk, der var ikke noget med at oversætte noget som helst. Markedet for sådan noget her var alt for lille på det her tidspunkt i 75. Så der var en engelsk manual, og så var der sådan en Program Manual Basic Library, hvor de programmer, som fulgte med lommeregneren, var beskrevet. Så hvis ikke magnetkortet virkede, så kunne man altså taste indholdet ind. Og programmet, det står simpelthen her. Og det, man kan se, det er simpelthen, hvad det er, man skal taste. Label A2, kvadratrod, store, bla bla bla, dernede af. Og det er sådan set det, det går ud på. Man kan simpelthen gemme en sekvens af tal. Hvis vi nu laver et lille simpelt program, og vi simpelthen siger, vi taster tal ind, og så vil vi gerne have tallet i anden og lagt 100 til. Det er nemt at lave. Jeg slår lommeregneren over i Learn, indlæringsmode. Så kommer der en programlinjetæller og en kode for, hvad man taster ind. Og jeg vil gerne starte programmet ved at trykke på A, så jeg kan angive, at jeg vil lave en label i mit program, label A. Vi går ud fra, at der står et tal på displayet, når jeg trykker på A, så vi skulle have tallet i anden. Så jeg laver i anden funktionen, og så skulle jeg lægge 100 til, plus 1, 0, 0, lige med, stop. Og nu kan vi jo så prøve, om det virker. Jeg kan jo prøve med 0, så kan vi jo i hvert fald se, om det fungerer. 0 i anden, det er 0 plus 100, det er 100. 2 i anden, det er 4 plus 100, så det skal blive 104. Jeg har hermed mit program, der løser denne her ganske simple ligning. Det, som måske var det mest specielle ved denne her lommeregner, det var, at man ved hjælp af de her kontakter, man kan se hernede i bunden, der sidder sådan en hel stribe af sådan nogle guldbelagte kontakter. Egentlig lidt sjovt, man har faktisk løjet guldkontakterne på et løjetindplateret print. Man har altså ikke guldplateret hele printet, man har løjet kontakterne på. De her kontakter, de kunne faktisk forbinde lommeregneren med en printer. Den der printer, den hed PC100. Og sådan en har jeg også haft. Den er gået i stykker for mange år siden, men jeg har selvfølgelig taget nogle billeder af den her med min elskede TI-59 lommeregner på. Den kunne også bruges med denne her, men her med altså med TI-59. Og grunden til, at den gik i stykker, kan man faktisk se på det billede her. Fordi her kan man se ude i siden her, sidder der et stik. Det var ikke med på printeren oprindeligt. Det var et stik, jeg havde sat på.
og parallelkoblet det med forbindelsen op til, til lommeregneren. Og grunden til, at jeg havde gjort det, var, at jeg faktisk som en del af mit studie havde udviklet, eller hvad man skal sige, fundet ud af, afluret, reverse engineeret, vil man kalde det i dag. Jeg havde reverse engineeret, hvad der foregik nede på de her kontakter, og kunne simpelthen ved hjælp af en mikroprocessor og ved hjælp af noget hardware, simulere, at der sad en lommeregner på printeren, selvom der ikke var nogen lommeregner, jeg kunne sende signalerne ind i siden her, og kunne dermed bruge denne her som etiketprinter eller labelprinter til en hvilken som helst type maskine. Det var ikke sådan, at man kunne gå ud og købe bongprinter og sådan noget, som man kan i dag. Det her var en af de ganske få termiske printer, man kunne få på markedet, og der var faktisk en vis interesse for at kunne bruge denne her som generel printer til PC'er. Ja, PC'erne var jo ikke opfundet på det her tidspunkt, men altså til computersystemer. Og en dag, jeg ikke var opmærksom og omhyggelig nok, så fik jeg altså sat stikket i her med en forkert spænding, og det brændte min printer af, desværre. Jeg ville gerne have haft den her. Den eksisterer altså ikke mere. Denne her SR52 her, den startede egentlig min passion for lommeregnere. Jeg har haft og har stadig i mine gemmer rundt omkring liggende rigtig mange gamle lommeregnere. Og jeg lover, eller måske vil nogen mene truer med, at lave videoer om mange af dem. Jeg som sagt kan ikke finde min TI-59, men jeg har en HP-41, som jeg gerne vil vise, og jeg har flere forskellige andre lommeregnere, blandt andet en meget sjov HP-21, som også har sådan et lysdiode-display, som er nogenlunde samtidig med denne her, der ligger vist et par år efter. Men det vender vi tilbage til. Men der er så altså noget at glæde sig til, men lommeregnerne her, selvom den er 42 år gammel, den regner lige så rigtigt som dengang.